En skole i Malmø tager nu konsekvenserne af den store danske indvandring til Sydsverige. Næste skoleår byder på en særlig Øresundsklasse. Målet er at skabe vaskeægte Øresundsborgere, som kan begå sig i begge lande. Hvis jeg siger frikadeller, köttbullar, saftcreme med grädde, rödgröt med flöd. at jeg har roligt. Jeg har så sjovt. For eleverne her er det ikke svært at forstå de danske eller svenske ord for frikadeller, rødgrød og sjov. For undervisningen her på Geierskolen i Malmø handler netop om gensidig forståelse, sprogligt og kulturelt. Man lærer sig mere om Danmark og Sverige og hur det gik til. Och sen 1690, då bestämdes det till slut. Nu är Skåne helt svensk. Nogle af eleverne er danske, andre svenske, andre igen dansk-svenske. Men fælles for dem er, at de bor i Øresundsregionen og har valgt timer i det, der hedder Øresundsprofil. Det er vigtigt, at han bibeholder det danske sprog og lærer noget om Danmark. Hvad synes du lærer her? Måske lidt svensk. Lidt mere. At hvad man lærer så, hvad de danske ord hedder på svensk. Efter sommerferien skal initiativet her blive til den første Øresundsklasse, så der kan skabes rigtige Øresundsborgere. Min mamma jobbar i Danmark, så jeg får følge med ibland. Så då är det bara att kunna lite. Vores vision er jo, at alle dem, der er interesseret i at tage del af den danske-svenske region, skal få muligheder til en bredere kompetence, og så måske kunne studere og arbejde på begge sider. Hvad er det mærkeligste, du sådan har hørt? Gumle. Gumle? Ja. Hvad hedder det på svensk? Tugga, gnaska. Ja, det knasker vi så lige videre på. Det er Nordisk Ministerråd, som i går bevilgede penge, så projektet kan sættes i gang fra næste skoleår. Og nu er vi nået til en helt dansk vejrudsigt.